og velkommen tilbage til min kanal. I dag skal jeg vlogge lidt rundt og lave sådan en efterskole-vlog. I dag er det torsdag i 3. april. Torsdag den 12. I dag bliver en hyggelig dag. Vi skal høre noget lidt foredrag. Og vi skal lave noget medie. Vær med. Hvad så, Nana Mo? Godmorgen. Det er en dejlig dag. Det er torsdag. Og det bliver en rigtig god dag. Godmorgen. Det bliver en god dag i dag. Er vi enige? Ja. Og vi skal, hvad hedder det? Med parser, vil de sige. Ja, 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 ja. Det skal jeg ikke. Spears of WordPress. Ja. En banan, det der. Iben har skrællet den rigtigt. Okay. Jeg sidder på Sofie Bastuds stol. Jeg føler mig meget beæret, for det er den gode stol. Okay. Jeg er sådan super. Sofie Bastud. Hvad er det, du husker dine briller med, hva'? Det er en Gucci pussyklæde. Yes, vi har lige hørt lidt af det der foredrag. Jeg tror faktisk ikke, jeg fik filmet så meget af det. Okay, super godt lys. Men ja, nu skal vi op på en medie. Vi har lige siddet og spillet lidt Super Mario. Yes! Skal vi nu måske også senere. Ikke så luksus outfit. Jeg er faktisk ret glad for mit outfit. Vi skal spørge noget, så kan vi kære. Okay, all down. Let's go. Så går vi op til slottet. Ej, det er virkelig godt her. Det er virkelig blevet godt vejr. Og det er fisketorsdag i dag, så det er bare super. Nå ja, det er en god dag, vi har valgt, hva'? Jeg håber på. Lidt gummifiskepriller. Nå, jeg tror faktisk, vi er lidt sent på den. Ja, vi er en sindssygt træet unge. Jeg ved det godt. Okay, Nana i front of slottet. Her er også vores fine, fine slot. Fine. Fine. You are a fine, fine slot. Du er en fine, fine slot. Flot. Jeg havde så ret i, at vi skulle have fiskefrikadelle gummibolle her. Det er bare sådan noget, jeg kan. Men der er ice cube. Okay, så har jeg lavet lige lifehack her, fordi at, hvis man hælder sådan her, så får man ikke mange terninger. Hvis man hælder sådan her, så får man for mange terninger. Og så spilder man lidt en gang med dem. Skål på den. Det er insta-værdigt, det her. Nej, det er det altså ikke. Ah, det kan man altså ikke bare lægge. Okay, du har spildt wow. Gummi dunser. Yeah. Swag. Det er en god dag i dag. Røget er kommet. Ikke den dunke. Den herovre. Den der, er du lige går på? Ej, der er en liv nede, kom. Det blæser rigtig, rigtig meget, så jeg ved ikke, om jeg gider tage ud. Ja, fordi jeg plejer altid at løbe tirsdagen og torsdagen, men... Nej, det var onsdag. Så lavede jeg ikke en skid. Men jeg overvejer at tage op i træne, så... Ja. Og så gør jeg det i stedet for. Jeg har lige haft dansk, og det har været sådan... fint nok. Og jeg har en lektie for. Men det er først... Det er jo først senere. Men... Nu har jeg fri, hvilket er super, super lækkert. Der er nogle af de andre, der sidder og siger mig sådan noget. Men jeg tror, jeg tager noget og træner, fordi det blæser ret meget, så jeg magter ikke til at løbe. Okay, jeg blev så færdig med dagens træning. Jeg skal lige smutte i bad, for at se mit hår ligger ud. Jeg filmede ikke lidt op, for det var ret mange mennesker, der sådan lidt af jeg havde. Men fordi jeg har trænet, så har betjenten kakaomælk, og den hænger så herude på ydersiden. Men herude hænger der selvfølgelig en kakao. Upti! Den har jeg fortjent, selvom det ikke var sådan den vildeste træning. Og så spiser vi igen. Det var en fin konstatering, fordi I lavede det her så fint. Og jeg lavede mig kun sådan en fin mad her, fordi der simpelthen var for mange mennesker deroppe. Nu er det faktisk ikke engang, så er der mange mennesker. Nå. Ja. Deprimerende. Men ved 15 minutter, det er nok ikke. Keep possible! Keep possible! Nå, jeg troede bare, du kom til at synge Kim Possible forkert. Nej, det var... Det var grænsvige. Ej, hvor er ond. Du er en dirty. Du er faktisk rigtig lækker i forhold til mig. I'm dirty. I'm not an owl. Ej, så du gør, så gør jeg lægge over. Vi tager lige et view her. Hej Nikolaj. Er vi enige? Vi vlogger. My life, baby! Det er deres hår. Det der K-pop. Det er, jeg synes lige, at vi skal give credits til mig. Ja, credits til Eva. Det er hende, der jeg synes, vi skal give credits til mig. Credits til Eva. Vi skal foreslå, at vi skal
skal sige, at der er rundbånd efter stilsiden ude ved Lysegrænsen. Swag! Fis idé! Fis idé, hvor er det, det var min! Så er der stilletime venner, og jeg bor her på S16. Og det er bare en dejlig plads. Jeg tager lige en roomtur på S16. Det er sådan en naboværelse til en skolens dejlige værelse i slatten. Her spiller vi Wii i vores fritid. Ja, det må vi lige gøre i aften. Nu skal jeg til Paradise. Skal du vente på værelset, Sofie? Jeg skal lade min roomie! Det er jo lidt dårlig stil. Ja, så kommer han sgu. Nå, hvad er det så, vi skal nu? Herværk. Vi skal lave herværk på vores skilt. Vi skal tegne ældet ordentligt op, så vi bliver slatten for real. Vi skal være tykt ligesom de andre. Ja, det gør jeg også. Det går fandme langsomt. Vent! Ja. Laver jeg herværk? Ja, det gør det. Det tager godt nok lang tid, hva'? Ej, var det godt! Det ser mega flot ud! Crips! Yeah. Jeg er lige gået i gang med den her mega amazing serie. Og jeg var sådan... På nu er jeg allerede nede til afsnit 8, det er ikke så godt. Den er virkelig, virkelig god, og der er kun 2 sæsoner. Ja. That's life. I'm vlogging. Det ser ret cool ud, det her. Ja, det er faktisk også rart. Ja, men der er ikke så lang tid til, vi skal ned og spille rødbold. Vi spiller rødbold nu, eller hvad? Ja, man. Det skal vi, man. Vi er færdige med rundbold. Og vi vandt. Vi tabte faktisk. Nej, vi sluttede inden venner. Okay, jeg drikker. Så vinder vi. Vi sluttede inden, at der var nogen, der tabte. Så vi har... Sluttede inde. Ja, vi sluttede inden. Nå. Min tid er stående bedst. Mit hund gør den. Men nu står den på mig, og det er samme time. Og så skal vi ned og lave kahoot til bolletid. Ja, the girls spiller Mario. And I didn't want to, so I'm at my computer. Så lige nu sidder vi hygger. Jeg fik den der fantastiske idé. Jeg skulle download Fortnite, fordi ja, jeg er fucking mærkelig i dag. Så fylder lortet af 1 gigabyte. Så ja. Ja. Det var ret nederen. I love you, baby. And if it's fine, alright. Nå, godnat, vloggen, og så godt, hvis vi ser den her om aftenen. Jeg smutter i seng nu. Det gør Ivy også lige om lidt. Yeah. Så ja, vi ses i min næste video. Hej! Hej, vloggen!